Nu kan du deltage i Danmarks hurtigste spurt. Og kæmpe dig til en vinderplacering i TV2's cykelkonkurrence i Tour de France-studiet. Spurten skydes i gang fra den 25. maj i storcenter over hele landet. Danmarks hurtigste spurt vises i samarbejde med Ekstra Bladet, Oddset, Logica og Primo. Se mere på cykling tv2.dk.